med sagen nu kan. Som er forfatter og kandidat i Mellemøsten Studier og Iran kender. Og så er klokken blevet 22. Til hans modkandidat ved præsidentvalget, som er afholdt her i weekenden. Christian Anbad, vores mand i Sydamerika. Godmorgen til dig. Godmorgen. Christian, hvad er status på demonstrationerne i Venezuela? Det er, at de jo har foregået siden valgresultatet, men de